så. Er det min? Nej, den får du ikke, den der. Værsgo. Nå Jesper. Den kan jeg få til dessert. Den her, den kan du få, når du har spist de 10. Hvor lang tid er han? Han har et kvarter. Ej, det er sgu ikke strøm nok på det. Ja. Uheldig jo varme. Jeg kan se penge i min lomme. Nå nej, hvad var det, vi aftalte, du skulle gøre? Han skal bare gøre rent i morgen. De næsten 30 måneder hver torsdag. Var det ikke det? Det kan jeg ikke. Så er det godt deroppe. Det er ikke aflæst. Nu begynder han. Ja. Og de er rigtig gode. Smager godt, Jesper. Så tænk på, at der er 27,5 gram fedt i hver kage. Ikke mere. Jamen, jeg synes jo egentlig, at også i starten, så synes jeg, at den udfordring, men så ser jeg jo, at det er jo kun halvfyldt af det, og der er ud og har 20. Ja, den er kvart over, den har han bønt deroppe. Ja, så det skal være halv. Ja, den er 16 nu, så det er fint. Og det hele bliver optaget på video, Jesper. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. De bedste, det kommer altid til sidst. Ja. Hvordan smager den? Vi skal jo nok sætte tempoet op, for jeg tror, du er ude. Han har taget 3. Nej, han vil åbenbart ikke have det. også Hvad siger du? Siger du, Peter, han er en kylling? Det er godt, det er 100 kroner med 10 kager, ikke? Man kan ikke kende anden ud af, hvor jeg drikker citron. Der sætter jeg grænsen. Nej, jeg vil ikke have en sodavand. Nej. Nu skal vi løbe den hele, ja. Pas på med, hvad man sender ud. Det skal man. Det var nok varme. Så kan de jo være det i mødende tur, ikke her? Bare slap af, Jesper, der er ikke noget, der jager. Det ved jeg lige kommer. Du blev stegt. Nu er det. Vi kan godt lige... Han er nok i gang i nu, Hvad? Nej, der er ved at blive lavet en video. Jeg kan lige teste det. Det er fordi, der måske er fyret. Det kommer ikke der. Jeg sagde, jeg kan lige bedst lige at se, jeg tænker på video. Jeg snakker med Lena om det. Nej, helst ikke, hun bliver som okse. Så gør jeg det ikke. Det var en heldigvis. Det var godt, det ikke var 15. Nu er du ude. Jeg kan ikke få nok. Vi er ikke op, vel? Sammen med dig. Skal jeg spise den her sammen med dig? Ej, vi er ikke op, vel? Okay, det er den anden. Det kan det også, fordi nu er han steget. Hvor var det, der nået det? Det er nummer 4. Det er nummer 3. Og det er nummer 3. Og der er rollen 5 minutter. Ja, 4 minutter. Vi skal bare spise 3,3 minutter. Er der ingen strøm i køleskab her? Er der ingen lys i? Det kan du se, der er lys ind. Nej, men... Teddy, han snyder, Teddy. Snyder du, Jesper? Nej. Det er et ærlighedsprogram, det her udslag. Kommer jeg i fjernsyn nu? Nu kommer jeg i fjernsyn. Facebook. Nu går man på Facebook med det her. Går det verden over? Går det solen i verden? Nej, vi holder det til... vi nøjes med at smide den på Frihedens hjemme Facebook-side, og så smider vi den på X-Houses hjemmeside. Fordi det her, det er opbygget i Cuba. Nej, Jesper. Der er der gået 5 minutter. Skal til at skrue tempoet lidt op, Jesper? Med mad eller hvad? Ja.
Fordi Hvordan smager det, Jesper? Er de stadigvæk gode? Lækre. Hvad var det lige, du sagde der? Det vil jeg gerne lige prøve. Vi har set, hvad hun spiser. Så skal du altså gå til læge, hvis du tager på, at jeg spiser. Er du ved at ramme muren, Jesper? Men jeg må åbenbart, det ved jeg ikke. Jeg må åbenbart jeg skal op de 4 kilo igen. Ser vi et nærbillede af Jesper, hvordan han kæmper kampen mod muren. Har han ramt muren? Har du ramt muren? Er du frisk, Jesper? Jamen, jeg har ikke. Det er rundt. Min den er ikke sød over, men jeg tror, det er lige den sådan stråler ud over det rundt. Den er en dag. Ja, det er sådan rigtig fint. Så er du snart halvvejs, Jesper. Det er sådan, at jeg bare trøje så, eller bare Han er ved at være sat. Jeg har en god fylde. Skal du have noget rigtig her? Det er i hvert fald en gammel. Skal du have en citronvand? Det er jo også det, der ham selv. Ja, han kan da være selv lade være med at være sådan en brællerøv. Du tager jo ikke noget ved det, Jesper. Nej, vi har stoppet. Vel, vi er jo ikke ved noget. Det kan godt. Ved 100 kroner. Ja. Ja. Jeg er ikke færdig nu, Jesper. Men hvis du står der, så har du jo ikke haft noget, vel? Halvvej. Det er tiden også jo. Ja, det er jo fint nok. Jeg synes i hvert fald, Det er på et kvarter. Jeg vil gerne have en 1,5 minut til hver. Så skal vi ud og lave løjer bagefter, og så skal vi få dig til at løbe helt vildt. Det kunne du ikke få mig til Det før. skal ikke gøre det, det er kun halvvejs. nu er det ikke sådan for at Ja, det er tiden også. Kan du få det, når du tager den på den medicin? Ja, der er 800 igen her. Men det plejer jo at man plejer at spise langsommere med tiden. Ja, han er ved at ramme muren, tror jeg. Selvom det er benægter. Ja, det er jo klart. Han prøver at sidde og cykle os. Ja. Hvornår starter vi klar? Dejlig kaffe her. Men luk eller hvad? Ja, hvad fanden betyder opvask i 3 måneder? Kunne du ikke motivere? Skal du være op i 3 måneder? Jeg skal i gang. Det er sådan Så er du ikke på falde, men Det er tiden, jeg ikke. Nu er det de sidste 4 der. Dem der er gemt sig lige bag. så har du slået rekorden. Det er rigtigt. Rekorden ligger på Hvad er det der for noget, det der svoge, eller hvad fanden? nu er det jo bare han lige. Kom så Jesper, kom nu og sæt sløs på den. Lad være med at tykke på det. Slut. Hvad? De gør det altid, når der kommer det der. Vi kender bare at tage nogle gode store bidder. Så laver vi jo bare noget andet der i det. Bare tænk på en and. Så vil det bare have. Nej, du spiser bare. Kaffe? Nej. Jeg vil gerne have kaffe. Nej. Har han ikke på kaffe? Nej, han skal spise. Det er vi med om. Jeg vil have givet dig is, så det vil du heller ikke have. Det kunne du godt have brugt. Men ikke kaffe. 100 kroner oveni, så får du en citronvand til dig. Meget. Nej, men vi kan også få så alt det brus der, så kan du få en kaffe. Det var en godt jo.
Du siger ingenting, du nævner. Hvad er vi nu? Nu er du ved at være hen, hvor du skal spise 1 minut. Ja, 5 minutter tilbage. Så du er næsten med. Nu er det bare godt noget. Vi åbner også. Nu er du spiser ved nummer 6. Nu skal du bare spise 1 minut. Hvis du når det, Jesper, så får du lov at vinde i dag. Jeg hører uanset hvad. Skal vi lave den der flaskeleg, der er bagefter, der er rundt om flasken? Er det ved at sætte sig i munden, eller hvad? Du skal ikke bare sidde og tørre det hele af. Der er også bagepulver i. Ham så Jesper. Du hæver bagepulver. Ja, der er bagepulver i. Det hæver faktisk også, når det kommer i maven. Det er derfor, det er så sjovt at døbe sådan et brød ned i bagepulver, og så smider det ud til hænderne. Nej, det må man ikke. Så bagefter, så skal vi have chips. Eller de der måger der nede i Esbjerg, de overskider det hele. Det er afføringsmiddel, vi skal give. Det er da også i dem der. Har I taget din plads, Peter? Faktisk, Så bliver det varmt. faktisk så meget chokolade, mørk chokolade på en gang, det virker også afførende. Det var rart at vide. Så er der plads til mere. Jeg kommer altså til at spise de. Bare slå en lille brud, så er der plads til dem. Vil du have en? Jeg tror ikke Jesper, han må. Du er der fra den anden ende. Ham så Jesper, slutspurt. Du vil da gerne have rokokopyden. Ja, det er jo det. Nå, er der hernede ham der. Så er der 3 minutter igen. Så skal vi lige have en slutspurt der. Klar så. Jeg vil give dig en ekstra. Hvis du når det, så får du 5 gram. Så du skal spise lige bagefter, ellers er det ikke godt. Og vi skal have kransekager og alt muligt. Det lyder Ja, godt. det der er også gratis, dem skal han vel ikke betale for. Nej. Det koster bare 20 kroner. For at vinde nogle år. Godt Jesper, så kører vi. Du er sikker på, at du ikke bare skal tage den der. Ej, nu kommer de nemme. Nu kommer de Nu nemme. kommer de nemme. Det er de 3 sidste, der er de nemme altid. Ja, nu kører det. 3 minutter tilbage, Jesper. Den der, ikke også? Ja, Der har snart du... Nu begynder benene at ryste, det er alle sukker nu. Jeg med dem op. Jeg havde en biologilærer engang. Han fik simpelthen sådan en snit. Hvad var det for et ansigtsudtryk, der kom der? Han blev bare kendt. Er det ved at være varmt? Jeg er nået over de 7 nu. Ja, den der. 2 minutter. Så har du slået kort i hvert fald. Ikke uden vedmål. Det er lige før jeg vil sige, at jeg tager det. Du tager 20. Nej, Ja, det kan også være god. det var lige før jeg Så du lige slår hans. Nej, så skulle jeg nok tage at spise de sidste. Det er Det begynder at blive sej nu. Ja, det skal du også. Jeg tror, du har sat sig rigtigt. Du har lige med 1 minut til de sidste 2. Hej, kun 7, mand. Du har fandme ikke. Kan der komme op? De mener, at du smager jøret ud, fordi hun kunne spise 7. Nej. Så er det fandme ud. Hvornår skulle hun være færdig? Jamen, det er faktisk 30. Nå, 30 det er om ikke engang en minut. Ja. Okay. Kom så Jesper, Det slutspurt. var lige 2 store mundfulde, du ikke bare 1 mund med det. Det var da tykkere. Begynd da ikke, så får du ikke kort. Var det tyk, Louis? Det var det ikke. Du får ikke buden Jesper, hvis du ikke spiser. Nej, det var det ikke. Nu er det i hvert fald ikke. Du spiser jo ikke tykkere. Er I gode? Elsker du ikke glødende chokoladekær? Bip, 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 det er det bedste. Bip, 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 bip. Har du hørt mig? Jeg siger 10. Det er stadigvæk 1 minut 29, ja. 29, 29, 29.
30. Ej, det var... Nej, hvor var det tæt på. Ja, det var godt nok tæt på. Der kan jeg ikke mere. 7,5 blev det til. Det var